Det er helt fantastisk, som vores økonomi den her udviklelse inden for den sidste måned. For en måned siden, der har vi 260.000 af husstandsindsamlingen. Der har givet vores 640.000. Offenhav gav godt 5.000 kroner, og at Torvedag på Spar, den gav med pølsesal og donation fra Spar, der gav den næsten 25.000. Så sammenlået, der har vi i øjeblikket 903.000, og oveni, der kommer det jo så indtægter fra af spisebilletter og af cykelsponsorløb. Og så vil Svække, han vil gerne lige sige et eller andet. Godt, hvor er lige det? Vi har Svække lige her. Tør du ikke bare komme herop? Ja, det gav det. Så tilgynger jeg lidt. Det er helt på grund af den anden vej der. Det kræver jo bare for indsamling her til Møllevand. Og vi skal i hvert fald give en af nogen, der er der til. Det mangler jo sådan 500.000. Så vi skal holde nok bruge fuld sving i aften. Og bare tage hende til. Vi har i borgerforen lige her et lille møde i vores. Og vi vil godt give et lille beløb til Møllevand også. Så vi har været hele uge i kasse og hende navn. Så her har vi 25.000 for borgerforen i Asgård. Tusind tak, Svække og borgerforeningen. Det er jo helt overvældende. Det er jo igen den lokale opbakning, ikke bare privatpersoner, men også virksomheder og foreninger bakker op. Og jeg kan jo lige sige, at borgerforeningen i Rangstrup, de har også givet vores 10.000, så det er jo rigtig flot. Tusind tak for alle de donationer, vi har fået indtil nu. Og så vil Ruth, hun vil gerne lige komme med et par praktiske meddelelser. Først vil jeg gerne lige sige, at som leder og som ansatte og møllevanger, så er det altså også bare, ja, til at blive helt bevæget og rørt over den massive opbakning, I yder os alle sammen. Tusind tak. Med til donationer i aften, der hører også de flotte kalanblomster der på bordene. De kommer fra Oles have på Engtoften. Så jer, der ikke har fået købt blomster til konen her til weekend, I kunne for 20 kroner tage en buket fra bordene og tage med hjem. Det slår ud til jer alle. Jeg har en lille favnefuld her. Og dem kunne vi jo egentlig lige holde en lille aktion på, så jer, der ikke vil nøjes med at give jeres kone to blomster. Hvem vil så give hende en helt favnfuld? Ja? Tænker jeg så, og hvad siger I? Hundekrone, siger Johan. 150. 200. Ja? Ja? Hvem giver mere end 200? 300. 300 kroner? 400? Nu begyndte jeg lige en navn. Ja? 400 kroner er budt? 500 er budt? Ja, det er en festaften det her. 550, sådan skal det være. 600? Ja. 600 kroner er budt. For første og for anden og for tredje. Tak for det.
Jeg henter nogle flere kofetter ind i haven. Ja. I skal bare spise via og snakke via, og så klokken 7, præcis, der starter jeg cykelsponsløb, der starter jeg fest rundt. Og vi har virkelig en fest til i Ejerskov i Aarhus. Vi snakkes via, når vi kommer rundt for. Tak. Og inden vi kan sige tak til alle jer ryttere, der går der cirka en time med noget hårdt arbejde. Og hvis vi kigger ud på feltet her, så kan vi se, at der nu står 26 ryttere til start. Nogen har lige spist, så der var en, der sagde til mig, at han har gode ben, men han har dårlig mave. Og det må vi så se, hvad det vil resultere i. Vi vil dog opfordre til, at skulle der ske et eller andet, så skal der ske det her rundt. Starten den går faktisk om 30 sekunder. Pas godt på derude, og så vil jeg prøve efter bedste evner at spikke lidt undervejs, hvor langt vi er, og vores omgangstæller vil holde øje med, hvor vi er henne i løbet. Så om 10 sekunder, så begynder jeg at tælle ned fra 10, og så når jeg kommer ned til 0, så går starten. Vi har ikke noget at skyde med i dag, for det har vi ikke fået tilladelse til, så det hedder bare gå, når vi kommer der til. Og Anna og Regn, vi tæller ned fra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Så det her er jo cykelsport. Nu skal der tages billeder.
Og Ole, han, du er jo en mand. Du skal jo, der er du nødt til at gå over og stå ved siden af ham. Det gør de i Tour de France også. Og så gør vi sådan her. Og så står vi her. Og det er godt gået. 81.000 kroner. Tak til alle de flotte sponsorer. Men jeg har lyst til at lave vores hovedsponsor, som har sørget for de 1.000 kroner per omgang, og dermed de 32.000. Jan Seesgaard. Hvem der kom først over målstregen, og der er jo flere med samme rundeantal, men det er jo den, der kom først i mål med det omgangsantal. Og det var med 48 runder. Johnny Taxa. Og brød og øl, vand og vin over det hele, det går jo ubeskåret til et andet projekt og mange flere projekt. Det kan nu nede og vende på ugeavisen.dk, og Facebook kunne I finde det på, og Jyske Vestkysten, og så har jeg lige hørt også herover live optagelser fra Agerskov, Granmot, at vi har en rå lokal TV også, så ANTV kan I også gå ind på, det er også en hjemmeside, så alt det her det bliver broadcastet. Så tusind tak for i aften, alle sammen, og tak for en usædvanlig god stemning her ved Agerskov.